inden at der er frit slag, så vil jeg lige høre dig, Jørgen. Du er nok den, der kender området bedst overhovedet, eftersom du bor dernede. Hvad siger du til, nu har det har været sådan et relativt lukket område, hvor som primært har handlet om, at sådan nogen som mig, der synes, det er for irriterende at skulle slæbe sin cykel op ad den der trappe, de har dernede ved Fisketorvet, cykler ind igennem området, men nu begynder der pludselig at karte alle mulige andre mennesker rundt dernede og gerne vil lave alle mulige aktiviteter. Hvad synes du egentlig om det? Ja, der er ingen tvivl om, at alle kineserne har været vant til den fred og ro, der har været dernede. Og vi har det jo lidt ligesom, når der skal laves vindmøller rundt omkring. Vi synes, det er rigtig godt med vindenergi, men møllen skal bare ikke stå i vores baghave. Og sådan har vi det selvfølgelig også lidt med det område nede hos os. Og det vi måske også er lidt bekymrede for, hvis der bliver meget aktivitet nede i det område, det er, at jeg har boet der i 30 år, og i de 30 år har vi opfostret børn. Vores børn har aldrig, og jeg gentager aldrig, forladt selve beboelsesområdet. De kom simpelthen ikke hverken på skinnerne eller på værkstedet. Alle voksne i området var med i den sikkerhed, at det gjorde man ikke. Og uanset hvordan børnene de opførte sig, så blev de irettesat af de voksne, der var i området. Ikke? Derfor har vi heldigvis aldrig haft uheld, hverken med børn eller voksne i området. Hvis vi nu åbner det her område for Gud og hver mand, hvis man kan sige det på den måde, så skal man huske på, når mange mennesker færdes lidt ude af kontrol, så vil man samtidig lave det grænseoverskridende. Og det ser vi jo desværre også, at man på andre stationer i dag, unge mennesker, de synes, det er sjovt at kravle op på taget af et tog, og deroppe, der tager man fat i køreledningen. Det dør man altså af. Og sådan er området omkring os. Den ene skråning, der er dernede, lige oven for den, der kører togene med 120 km i timen. Og sådan en tog med 120 km i timen, han bruger omkring 1.500 meter til at standse, selvom han farebremser. Det vil sige, selvom føreren ser, der går nogen i det område, har han ikke jordig chance for at standse. Det er sådan nogle tanker, der farer igennem hovedet på os, hvis vi lige pludselig får en noget større aktivitet i området dernede. Omvendt vil vi også gerne, ligesom alle andre danskere, være med til at bruge den natur og den historie, der er. Og hvis man kan lave en kombination af, hvor man tager hensyn til de ting her, så skal området der bruges, og kan Sten tjene penge på det i den sidste ende, fordi der laves et eller andet, jamen så kan tingene komme til at hænge sammen. Det er sådan lige mine første tanker. Tak. Så vender vi lige tilbage til centrum her, fordi nu spurgte